Goddag derude, og velkommen til min kanal. Jeg havde egentlig tænkt mig, at sådan mit første bidrag skulle være en hurtig introduktion til, hvem jeg er og hvorfor denne her kanal, som primært kommer til at handle om jagt og bushcraft. Men jeg lægger lidt hårdt ud, fordi jeg faldt over den her artikel i De Nye Jæger, hvor politikere, der stiller op til EU, udfrittes om deres holdning til den danske jagt. Og her måtte jeg simpelthen klaske mig for panden, da jeg nåede til Alternativets Jan Kristoffersen. Han fremfører, at der ikke er nogen årsag til jagt i en moderne civilisation, og at jagt i Danmark kun udøves for at glæde jægeren. Der er så meget galt her, fordi det er så hamrende uoplyst, så ureflekteret, at man græmmes. Men jeg skal forsøge at være flink, da jeg kender lidt til Jan personligt offline, og egentlig finder ham ret sympatisk. Og jeg ved, at han er velmenende. Han er bare blevet fanget ind i en globalistisk kult på linje med Jehovas vidner og Scientology. Og det er lidt synd. Ærgerligt. Jan, og åbenbart resten af Alternativet, som han jo repræsenterer, lider af det, man kalder normalitetsbias. Eller ligger under for det, man kalder normalitetsbias. Og det er antagelsen om, at fordi i dag var ligesom i går, så bliver i morgen også ligesom i dag. Det er også helt fint, lige indtil den dag, hvor det ikke er sådan. Det burde man faktisk have lært af covid. Spørgsmål. Hvis nu covid ikke bare har været en fis i en hornlygte, og der i stedet har været tale om en ny luftbåren udgave af Ebola med en dødelighed på 90%. Hvordan tror man så, at vores civilisation havde set ud i dag, Jan? Havde supermarkederne stadig været fyldte? Ville forsyningen efter just-in-time-princippet stadig fungere med næsten alle chauffører og butiksansatte enten døde eller i selvvalgt isolation? Nej. Hvad hvis 3. verdenskrig bryder ud om en uge? Vi er tættere på 3. verdenskrig nu, end vi nogensinde har været efter 2. verdenskrig, spørger man mig. Hvad hvis Yellowstone supervulkanen går af i morgen? Instinktpleje. Instinkter, der ikke plejes, visner, og alle os, der ikke er ramt af eksistensforkælet normalitetsbias, ved, at vores civilisationstilstand er ualmindelig skrøbelig. Hvorfor vi lynhurtigt igen kan få brug for et velvedligeholdt jagtinstinkt. Hvordan tror man, at folk vil ernære sig selv og deres børn, når der pludselig ikke er fødevarer tilgængelige på almindelig vis ude i samfundet? Og staten svigter i sin guderolle? Du tænker dig simpelthen ikke om. Og det er ærligt talt lidt utroligt, her lige efter covid, og den geopolitiske situation lige nu taget i betragtning. Det er farlige tider. Danskerne er jo ikke, som svenskerne er, ligefrem kendt for at preppe, men for ligefrem at latterliggøre preppere, i den tåbelige tro, at velfærdsstaten vil redde dem fra alt, der kan ske. Det kan den ikke, og i løbet af få uger begynder folk at æde hinanden. Ingen civilisation er nogensinde mere end 9 måltider væk fra et totalt kollaps med barbari til følge. 9 tabte måltider i træk, så mister folk besindelsen, og barbariet sætter ind. Jagten styrker den individuelle suverænitet. Det øger selvstændigheden hos den enkelte ved at mindske afhængigheden af eksterne parters evne eller vilje til at levere livsnødvendige endda ressourcer. Vi er også jægere og samlere af natur, og det er noget, der ligger kodet ind i vores gener. Det kan aldrig nogensinde være forkert derfor at praktisere jagt og samleri. Jagt og samleri er 100% naturligt for mennesket. Jagten i Danmark giver en lavere efterspørgsel på ofte industrielt forurenet kød fra dyr, der har haft det af helvede til hele livet, helt op til aflivningen. Og jeg skal klart indrømme her, at jeg bryder mig ikke om det industrialiserede dyrehold, den industrialiserede kødproduktion. Jeg synes, det er en skamplet på nationen. Jeg synes, det er ulækkert. Og danske jæger er med til at mindske efterspørgselen på output fra hele den industri. Det er igen bedre dyrevelfærd. 100.000 stykker sundt, velnæret og ren fjerkræ, der har levet det frie liv, intet tages af jæger, af 100.000 færre miserable kræ efterspurgt i retail. Det er logik. Økologi hjælper på dyrevelfærden, ja, men på grund af korruptionsdrevet fusk med pengesystemet er økologien lige nu i hastig tilbagegang, fordi forbrugerne vender tilbage til deres tidligere og billigere forbrugsmønstre, med en lavere grad af dyrevelfærd til følge. Her lægger danske jæger, som allerede repræsenterer markant mindre til den efterspørgsel, og nogle lægger endda slet ingen. Bestandpleje. Man holder kvaliteten af bestandene ved at tage syge, svage og indavlede dyr ud. Det er også god dyrevelfærd, da det sænker graden af mistrivsel hos vildtet markant.
biodiversitet. Danske jæger er med til at sikre, at ingen arter overtrives på bekostning af andre, der risikerer pletvis udryddelse fra steder, de også har en naturlig ret til at være. Så fremfører Jan, at det, at vi har udryddet rovdyrene i Danmark, ikke skal komme jægere til gode. At vi har udryddet rovdyr i Danmark, er hvad for noget? Det her, hvor jeg helt alvorligt sidder og tror, at Jan højst sandsynligt ikke befinder sig på den samme planet, som jeg gør. Har man hørt om ræven? Måren? Ilder? Lækat? Der er flere, men jeg orker det næsten ikke. Det er simpelthen for dumt, det der. Havde man forestillet sig, at vi skulle have bjørne, losser og ulve reintroduceret til Danmark på stor skala, bare for at undgå regulering ved jagt? Det har vi slet ikke areal til i dagens Danmark. Vi lever nærmest på et frimærke. Det når mig, Jan, tilbage i tænkeboksen. Og kom venligst tilbage med et mere nuanceret syn på jagten i Danmark. Tak.